åbning og lukning af port i rundremisse. Vi udløser palen, trækker armen op, porten åbner sig, og falder helt ned, så er der fri passage, tog kan køre ud og ind. Når vi er færdige, når vi lukker, så kører vi armen ned og ind bag palen, falder ned over bolden, og der er lukket. Og porten sidder fast. Sådan.